Når man taler om byudvikling, er det østlige Aalborg stedet, hvor det sker de næste 10-15 år. Det er besluttet, at der skal opføres et nyt universitetshospital i bydelen med en investering på ca. 5 milliarder kroner. Aalborg Universitet er i gang med og vil fortsætte med udbygninger. Egnsplanvej anlægges som en ny forbindelse ud til motorvejen. Der er planer om at etablere en letbane mellem det nye hospital, universitetet og centrum. Der er gennemført en arkitektkonkurrence City in Between, hvor vinderforslaget blandt andet foreslår Astrup-forbindelsen mellem universitetet og boligområderne som en korridor for udvikling og lokal kollektiv trafik. Erfaringer viser, at strategiske investeringer som disse vil trække yderligere investeringer i form af nye virksomheder, butikker og boliger til bydelen. I alt kan der blive tale om en samlet investering, privat og offentlig, på et tocifret milliardbeløb. Det vil bringe Aalborg Øst i fokus nationalt og internationalt som et sted, hvor fremtidens by skabes. Himmerland Boligforening har ca. 3.000 boliger i bydelen og har siden 2010 gennemført en række investeringer i nye boliger og renoveringer. Ramplanen består af 144 nye ungdomsboliger på Niels Bohrs Vej. Kvadratet består af 110 nye ungdomsboliger på Ribevej. På Hvidkildevej er der efter ombygning etableret 20 nye familieboliger. På Sallingsundvej og Tamposundvej er en omfattende renovering af ca. 400 boliger i gang og forventes afsluttet i 2016. Og sidst men ikke mindst blev det nye sundheds- og kvarterhus på Fyrkildevej indviet i 2012. Huset på 7.500 kvadratmeter er etableret i samarbejde med Aalborg Kommune og Region Nordjylland og rummer en række private og offentlige sundhedstilbud. Alt dette fører frem til den store udviklingsplan for Kildeparken. Kildeparken 2020. Kildeparken blev opført af Himmerland Boligforening i starten af 70'erne som det første større byggeri i det østlige Aalborg. Med ca. 1.000 moderne boliger fordelt i grønne omgivelser, blev bebyggelsen et forgangseksempel for ny og moderne boligkultur. I dag, ca. 40 år efter, er Kildeparken stadig et boligområde med de oprindelige kvaliteter, men også et område med voksende udfordringer. Beboere stiller nye krav til både bolig og nærmiljø. Global opvarmning stiller større krav til energieffektiviteten, og bygningernes tilstand kræver omfattende renovering. Derfor arbejder Himmerland Boligforening for en samlet vision for renovering under titlen Kildeparken 2020. Den samlede investering i renovering og nybyggeri forventes at blive op mod 2 milliarder kroner frem til 2020. Det store boligområde fremstår i dag ensartet og trist. De ca. 1.000 boliger er fordelt på kun 2 bygningstyper, etagehuse og gårdhuse. I fremtiden ønsker vi en mangfoldighed af forskellige bolig- og bygningstyper. Boligerne er organiseret omkring store parkeringspladser. De skal blive til en vifte af forskellige bypladser, hver med sine unikke oplevelser og funktioner. 70% af Kildeparken er dækket af grønne plæner, som skal udvikles til et varieret landskab fyldt med liv, aktiviteter og vandelementer. Kildeparken er bygget op omkring blinde veje uden interne forbindelser. I fremtiden bliver området forbundet i et sammenhængende netværk af både veje, parkeringsområder og stier. I dag fremstår Kildeparken som et isoleret og monofunktionelt boligområde. Men nye funktioner udvikles langs Astrupstien og Humlebakken. Etageboligerne er organiseret omkring store parkeringspladser på størrelse med Gammeltorv i Aalborg eller Rådhuspladsen i København. De mangler liv og aktiviteter og tryghed i form af kontakt til boligerne bag de lukkede gavlfacader. I fremtiden skal pladserne udvikles med forskellige funktioner og udtryk, som aktivitetslandskaber, som parkrum med fællesfunktioner eller som helt nye bebyggelser. De nye bebyggelser skal blandt andet rumme nye udsigtslejligheder, der skal kunne sælges som ejerboliger. Med nye aktiviteter og bedre kontakt til boligerne bliver gårdrummet et aktivt samlingspunkt for beboerne. De 70 etageblokke har de samme lejligheder, de samme facader og de samme uderum. De skal udvikles til en bred vifte af forskellige boligudbud. Med forskellige indgangspartier og forskellige haver, med forskellige boligtyper og facadeudtryk. Også gårdhusene er organiseret omkring store parkeringspladser. De omdannes til nye byrum med fælleshaver, nye forhaver eller som aktivitetspladser. Det vil danne grundlag for nære fællesskaber og naboskab.
mod Humlebakken er det nye sundheds- og kvartershus blevet opført. Huset har plads til læger, speciallægeklinikker, ældrepleje, sundhedspleje, fysioterapi, fitness, sundhedscafé og fælleslokaler for områdets beboere. Astrupstien løber igennem Kildeparkens hjerte. Den samler bydelens vigtigste funktioner og forbinder Aalborg Øst fra boligområderne i nord til universitetet i syd. I fremtiden kan Astrupstien udvides med bustracé og dermed skabe ny sammenhæng og tilgængelighed i hele bydelen. I Kildeparken udvides Astrupstien til en bred aktivitetszone med bypladser, bibliotek, sundhedshus, butikker, vandanlæg og sportsaktiviteter med mere. Vandet vil få en særlig rolle i Kildeparken. Regnvandet opsamles fra overflader og håndteres lokalt. Rent vand fra tagene samles og bruges til leg i springvand og bassiner. Vand fra vejarealer kan bruges til at skabe nye vådområder og søer i Kildeparken. Regnvandet samles i anlæg til både leg, rekreation og oplevelse. I hjertet af Kildeparken planlægges et helt nyt sportsanlæg til organiseret og uorganiseret idræt, til streetsport, boldspil, foreningsliv med mere. Om sommeren kan huset åbnes mod Astrupstien, så indendørs og udendørs faciliteter flyder sammen og skaber liv i bydelen. Huset bliver et nyt omdrejningspunkt for byliv og idræt og leg i Aalborg Øst. Tilsammen udgør alle disse tiltag visionen for Kildeparken 2020. Et levende og oplevelsesrigt bykvarter med boliger, arbejdspladser, service- og fritidsfaciliteter til de mange nye beboere i Aalborg Øst.